Elin. Jeg gør du det med det. Bliv ved, Julie! Bliv ved, Julie! Er det godt, Julie? Hvem sidste? Ja! Yeah.
Så er det bare afsted! Ja! Kom nu, jeg er snart med! Kom så, Jenny! Ja! Nå, nu kan man sige, Susanne, hun har alle muligheder åbent. Ja. Hvem er det, der får det godt med Julie, ikke?